Cyklen og den kollektive trafik hænger uløseligt og godt sammen. I stedet for at sidde i bilkø til og fra arbejde, så kan du kombinere cyklen og bussen. Når du hopper op på cyklen, så får du god hverdagsmotion. Og i bussen, der kan du få dig et hvil, så du er helt frisk, når du kommer hjem. Og så hjælper du Danmark godt videre i den grønne omstilling, kører mindre i bil og bidrager aktivt til, at der udledes mindre CO2 i atmosfæren. Med andre ord, så virker det hele vejen rundt. Rigtig mange mennesker bruger busserne hver eneste dag. Når de bruger busserne, bruger de også lokaltogene, de bruger togene, de bruger cyklen, de går rigtig meget. De mixer rundt mellem de forskellige transportformer for at få deres dagligdag til at fungere godt. Og det er en rigtig god ting. Hvis det var flere mennesker gjorde ligesom Movias kunder gør, så ville vi faktisk hjælpe på rigtig mange problemer i samfundet. Det er sådan, at mange jo bruger deres bil til og fra arbejde, hvor de sidder helt alene hver dag. Dag ud, dag ind. Hvis de mennesker, der kører alene til og fra arbejde hver dag, bare en gang om ugen lod bilen stå, tog bussen, tog cyklen, tog toget, så kunne vi mindske trængselen på vejene med 15%. Det er også noget.